Velkommen i kassen med David Bjerre, så har vi fat i thrilleren Till Death fra 2021. Freezing. Morning, sweetheart. How are you feeling? Hungover. Did you dream beautiful things? What the fuck is this? What is this? Mark. Mark. It's time to wake up. Vi møder kvinden Emma, som har gang i en affære med den charmerende søde fyr Tom. Men hun kan ikke rigtig overskue den der affære mere. Selvom forholdet til manden Mark efterhånden er blevet temmelig køligt, så føler hun alligevel, at hun skylder ham et eller andet, skylder ham at opretholde deres ægteskab. Så, og for at ikke skal være løgn, så er det her deres bryllupsdag, så midt i alle de her modsættende følelser med den anden fyr og affæren og forholdet og det hele, så skal hun altså ud og fejre sit ægteskab med den her mand, som hun reelt ikke rigtig elsker mere. Så ja, det er en lidt dum situation. Da deres temmelig kølige middag er overstået, så har Mark en bryllupsoverraskelse til Emma. Og han starter med at køre hende ud til deres hyggelige lille sommerhus ved en smuk sø. Men det hører altså lige med til historien her, at vi er midt om vinteren. Der er ikke en sjæl i nærheden af det her sommerhus, og søen, som huset er bygget ved, er frosset helt til. Og de plejer aldrig at komme her ud om vinteren. Så der er et eller andet mærkeligt, der foregår her, og Emma begynder at frygte, at Mark måske har gennemskuet, at hun har en affære. Og hendes mistanke bliver bekræftet næste morgen, men ikke helt som man skulle tro. Fordi der venter nemlig Emma lidt af en overraskelse. Da hun vågner op, så sidder ægtemanden Mark underlig apatisk på sengekanten. Og pludselig opdager Emma, at hun er lænket til ham med et sæt håndjern. Og så midt i det hele, så tager Mark en pistol og blæser hjernen ud på sig selv. Holy fuck, hvad fanden var det lige, der skete der? Da Emma har kommet sig lidt over det her chok, så må hun jo konstatere, at nu er hun strandet midt i det her ingenmandsland, i det her iskolde vinterlandskab, i det her halvlukkede sommerhus, og hun har ingen mulighed for at få hjælp, og hun har altså liget af sin døde ægtemand lænket til håndledet. Så det er situationen her i Till Death. Og filmen, den er instrueret af en fyr, der hedder S.K. Dale. Jeg mener i hvert fald, det er en fyr, det er ret sikker på, det er. Han har ikke lavet noget andet stort. Der står 4 kort film listet på IMDb. Jeg ved ikke, hvad han ellers har gået og lavet. Der kan jo være så mange ting, men der er i hvert fald ikke nogen andre spillefilm på hans CV. Hovedrollen som Emma bliver spillet af Megan Fox, og hende har vi jo sådan set haft i kassen tidligere i forbindelse med Rogue. I de sidste par år har hun jo lavet sådan noget som gæsteoptrædende i New Girl, og hun var med i de 2 Teenage Mutant Ninja Turtles film fra 14 og 16. Men ellers er det jo ikke sådan vanvittigt meget stort, hun har lavet, siden hun brød igennem den kære Megan Fox. Så Mark, der altså er manden, der har vi Ewan Macken, tror jeg man siger. Ham har man måske set i sådan noget som tv-serien Night Flyers, Resident Evil Final Chapter eller Merlin tv-serien, den britiske tv-serie. Som Bobby Ray, der er en skummel fyr fra Emmas fortid, der har vi Callan Mulvey, og ham har vi også haft i kassen før i forbindelse med Shadow in the Cloud og Breach. Jeg plejer at nævne, at han også er med i Batman v Superman Dawn of Justice, hvor han spiller en russisk gangster. Han har sådan en karakteristisk ar på ansigtet.
Så har vi Jimmy, der er før omtalte Bobby Rays bror, der bliver spillet af Jack Roth. Ham har vi også haft i kassen, fordi han var åbenbart med i Infinite, som vi snakkede om for nylig. Og så var han med i Bohemian Rhapsody. Jeg kan ikke huske ham for nogle af de film, må jeg tilstå. Og så er han også med i Rogue One, formodentlig bare en lille cameo-rolle. Og derudover så har vi Amin, tror jeg, man skal sige, som spiller Tom, der altså er Emmas elsker. Ham har vi også haft i kassen før i forbindelse med The Maze Runner, hvor han spiller Albie, der altså er lederen af de her knægte, som er fanget i den labyrint. Og så var han hovedrollen i Inside Man Most Wanted, som vi jo også har snakket om her i kassen. Det er sådan den relativt begrænsede rolleliste, vi har at lege med her i Till Death. Thought you would be lighter without all that blood. Lad os bare blive enige om, at Till Death har et rimelig fantastisk pitch. Altså det her med, at Megan Fox er linket til livet af en mand, og er fanget i et hus langt væk fra civilisationen, og langt væk fra enhver form for hjælp. Det er et meget godt setup på en film. Men for at være helt fair, før Till Death kan nå hen til det moment, så skal den altså lige etablere sine karakterer og deres situation. Og man er tilgivet, hvis man lige sådan i de indledende faser i den her film, synes, at den virker en lille smule ugebladsromanagtig, hvis jeg må sige det på den måde. Altså, en kvinde er fanget i et iskoldt forhold, splittet mellem sit ægteskabsløfte og den store kærlighed. Jamen altså, det er jo lige før, der skal et Lifetime-logo i toppen af billedet, fordi det virker som sådan den type film. Det virker som om det her kunne blive starten på en billig tv-film, uden noget som helst form for bid og uden nogen kunstneriske ambitioner. Sådan kunne man godt lidt fornemme, sådan kunne man godt karakterisere starten på Till Death. Og så alligevel ikke, fordi man vil også hurtigt bemærke, at der er nogle ting, der gør, at den ikke ligner en billig tv-film, den her film. Den er elegant skudt, for eksempel. Den har nogle velkomponerede billeder, den har nogle gode stemninger, og der er en indikation af, at der muligvis kunne være lidt mere på spil her, end som så. Og jeg vil våge den påstand, at den mistanke om, at der er mere på spil, end som så, den bliver altså bekræftet, da ægtemanden, han tager den her pistol og blæser hjernen ud på sig selv, og sender en sky af blod ud over stakkels af Megan Fox. Så siger man, okay, den her film, den kan noget. Og også fra det punkt af, så synes jeg altså ikke, der er noget ved Till Death, der kunne ligne en uambitiøs tv-film. Det er der altså ikke, fordi allerede efter det der chokerende start, det der chokerende moment som med manden, der skyder sig selv, så begynder alle spørgsmålene jo, og så begynder man at tænke over, hvad fanden skal den her film? Hvad er det, en joke det her? Er det et fupnummer? Nej, det er det ikke, fordi filmen understreger meget tydeligt, at den her mand, han er død. Det er ikke sådan, at han bare lader som om for at snyde hende til et eller andet eller sådan noget. Nej, han er død. Det er der ingen tvivl om. Så hvad er det så, den her film vil? Altså, hvad er det for en historie, den vil fortælle? Da Emma, hun som begynder at overveje sine muligheder og sin situation og sådan noget, så går det op for hende, at hun faktisk er havnet midt i en meget omhyggelig, planlagt situation. Telefonen virker ikke.
bilen, som de kom i, virker ikke. Og alt, hvad man overhovedet kunne forestille sig at bruge til at skære et håndjern over med, er væk. Og der er ikke så meget som en brødkniv i huset, så hun kan ikke engang skære ægtemandens hånd af og dermed komme fri. Så det her, det er altså en meget omhyggelig planlagt plan. Og så er det jo så, at man begynder at tænke med alle de her spørgsmål, de dukker op i hovedet. Hvad er det for en plan? Hvad er pointen med det her? Hvad skal der ske? Og det er vel ikke bare på grund af den her affære, hun har haft. Der må være mere i det, end som så. Og det er der selvfølgelig, og det er det, vi skal finde ud af undervejs her i Till Death. Og et eller andet sted, så havde det selvfølgelig været cool med en hel film, hvor Megan Fox, hun er alene og linket til et lig, men det havde nok også været svært at holde gejsen oppe i halvanden time. Så på et tidspunkt, så afviger Till Death fra det her simple koncept, og så begynder den at folde en større historie ud. Men det kommer vi tilbage til om et øjeblik. Fordi, tag ikke fejl, en stor del af filmen, så tilbringer Megan Fox den her film alene. Altså, alle scener, det er bare hende, der er linket til liget af en mand, der har et skudhul i hovedet på størrelse med et granatæble. Det er det meste af filmen. Og det er awesome. Det er simpelthen så awesome. Det er et awesome syn. Det er et awesome syn at se Megan Fox, der slæber det her freaking lig rundt i huset i forsøget på at finde en eller anden løsning. Og det er bare cool. Og det er sjovt, når hun sådan i ren frustration begynder at skælde ud på det her lig. Hvad fanden tror du har gjort? Og alt sådan noget halløjsa. Fordi ja, hun er bare så frustreret over den her situation, hun har havnet i. Og den plan, hun åbenbart har havnet i, at hun bliver simpelthen decideret sur på det her lig, som hun slæber rundt på. Og filmen får enormt meget ud af den her kamp, som hun har i de indledende faser, og jeg synes også, den formår Till Death her at holde fast i troværdigheden. Altså, man køber ideen om, at hun ikke bare kan slippe fri fra det her lig, at der virkelig er lagt omtanke i, at hun er stuck i den her situation, og hun er på røven. Så det hjælper selvfølgelig også, fordi hvis man bare havde sagt, hvorfor gør hun ikke bare det og det, så havde hun sluppet fri. Det gør man altså ikke. Jeg synes, filmen holder den her illusion meget godt kørende om, at hun virkelig er på røven. Og så undervejs i den her kamp, som Emma hun har med at prøve at finde ud af, hvad der foregår i huset, og hvad der er tilbage i huset, om hun kan slippe ud på en eller anden måde. Undervejs i den her kamp, så er der små indikationer af, der er sådan små spor af, hvad mandens plan er. Han har decideret efterladt nogle spor, der skal få hende til at tænke over, hvad fanden der er sket. Og så på et tidspunkt, så har man simpelthen samlet nok af de spor i hovedet, og så begynder filmen at åbne op for en større historie. Så det bliver, som jeg nævnte tidligere, ikke ved med at være The Megan Fox solo show, den her film. Der dukker nogle andre karakterer op, det tror jeg godt, jeg kan sige, og efterhånden, som mandens plan sådan begynder at komme i spil, så ændrer filmen også karakteren en lille smule. Faktisk synes jeg, vi havner i noget, der minder mig sådan en lille smule om Panic Room. Og det er selvfølgelig også hovedsageligt, fordi vi er fanget inde i det her hus, og der er noget, nogle bad guys, tror jeg godt, jeg kan afsløre. Og det minder mig på mange måder om Panic Room. Der kommer også sådan lidt 90'er krimi-thriller over filmen. Det er svært ikke at sige for meget. Lad mig bare sige, at der er en masse cool, opfindsomme momenter i den her film. Der er masse ting, der er virkelig godt tænkt, og der er nogle vildt dramatiske situationer undervejs i det her setup. Og ja, jeg sad og råbte af skærmen flere gange, og så må den gøre et eller andet rigtigt. Jeg synes faktisk, Till Death fungerer skide godt og har en super fed lille thriller-historie at byde på. Så ja, igen, uden at sige alt for meget, fordi man skal jo ligesom opdage, hvad det egentlig er, der sker undervejs i filmen. Som nævnt, Megan Fox, hun får ikke lov til at tilbringe hele den her film alene i centrum af historien, men det er alligevel hende, der dominerer hele historien. Altså, det er hende, der er front and center i den her film. Og en ting, jeg skide godt kan lide ved den her film, det er, at Megan Fox, hun er ikke bare castet som fotomodel.
Fordi jeg kunne nemt forestille mig en version af den her film, hvor den her stakkels kvinde vågner op, linket til sengen, og ja, hun er lige sovet, og hun vågner op, og så er hun der, og så betyder det, at hun må tilbringe resten af filmen i små trusser, og så en lille gennemsigtig top, fordi det var det, hun sov i. Altså, jeg kunne godt forestille mig sådan en version af den her film. Men nej, det er ikke det, som Till Death er ude på. Den undgår faktisk bevidst at spille på Megan Fox's sex appeal, og den undgår at udstille hendes krop. Og for det første, så må hun selvfølgelig tilbringe en stor del af filmen med blodsprøjt i hele hovedet. Det hjælper naturligvis ikke på nogen form for sex appeal. Og for det andet, så løser filmen hendes kostymeproblem, fordi ja, hun vågner naturligvis op i meget lidt tøj, ved at hun simpelthen tager mandens skjorte og tager hans bukser på, sådan, så hun kan rende rundt i det her hus, uden at være i skimpy undertøj. Så i stedet for, at det er en halvnøgen Megan Fox, der render rundt i den her film, så er hun påklædt i mandens tøj, og det er den døde mand, der er linket til hende, som er i sine underbukser. Og det er ikke tilfældigt, tror jeg. Det virker meget påfaldende. Det virker nærmest som pointe, at man har sat det op på den måde. Og det er faktisk super fedt. Det fungerer skide godt. Og det ser stadigvæk cool ud, når Megan Fox, hun render rundt i den her film, fordi hun render jo altså rundt i den her store, hvide mandetrøje, der er, eller mandeskjorte, der er sovset ind i blodet. Fordi ja, han blæste hjernen ud på sig selv. Og jeg synes rent faktisk, at Megan Fox, hun er super sej i den her film. Jeg roste hende i forbindelse med Rogue, som vi anmeldte tidligere her i kassen. Jeg synes, hun gjorde det godt i den film. Så kan man mene om filmen, hvad man vil, men jeg synes, hun gjorde det virkelig godt. Og jeg synes også, hun fortjener ros i den her film. Fordi hun holder sig ikke tilbage. Altså, hun kaster sig rundt i den her film. Hun er dækket af blod. Hun er død nær hele tiden. Hun må slæbe rundt på det her lige hele tiden. Og det er altså ikke småting, den kære Megan Fox må igennem i den her film. Og den karakter, hun spiller, giver altså ikke op. Så jeg kan ikke lade være med både at holde med karakteren Emma og med skuespilleren Megan Fox i den her film. Og det synes jeg er vildt fedt. Og jeg vil virkelig gerne have, at Megan Fox, hun laver nogle gode film. Og det behøver ikke at være store Hollywood-film. Det må godt være sådan noget af det her sådan lidt direct-to-video-agtige streaming, halløjse, som Rogue eller Till Death. Jeg har ikke brug for, at hun stiller op i en Hollywood-film i næsten ingen tøj igen, og så lader Michael Bay stå og savle ud over sig. Det har jeg altså ikke brug for. Og jeg tror, hvis hun laver nogle flere af den her type film, den her type cool små thriller, så kunne det være vejen frem til noget interessant for Megan Fox, der kunne give hende sådan en ny karriere, fordi hun har ligget lidt på den lade side, også fordi jeg ikke tror, hun rigtig vil spille det der Hollywood-spil, og hun har selvfølgelig også fået børn og alt muligt andet, men det virker som om, hun ikke gad at blive udstillet på den måde mere, og de her film, hun har lavet her på det sidste, de gør noget andet med hende, og det kan jeg faktisk skide godt lide. Som sagt, hvis man lige tilgiver Till Death, at den lige skal sætte scenen, så vil man hurtigt opdage, at der altså er mere på spil her end bare sådan den her ugebladsroman tv-film, som jeg nævnte i starten. Den bliver hurtigt til en cool lille film, Till Death. Det gør den altså. Og det håbede jeg også på, den ville være. Da jeg så det her udgangspunkt, så tænkte jeg, det er sgu et fedt pitch for den her film. Jeg håber, den kan levere en god historie, der matcher det der pitch. Og det synes jeg altså, den kan. Ja, den endte med ikke at skuffe den her film. Thriller-historien i Till Death holder. Filmen er lækkert skruet sammen. Den er lækkert fotograferet. Den ser cool ud. Og Megan Fox er som sagt mega badass i hovedrollen. Så det er super fedt. Så hvis man nu tager lidt Weekend at Bernie's, lidt Saw, lidt Panic Room, og så kombinerer dem til en god pærevælling, og så lige tilføjer lidt direct-to-video-agtig film, så har man Till Death. En fed lille thriller, der er både underholdende, opfindsom og skide sympatisk. Till Death kan streames på diverse VOD-platforme, men der er også amerikansk DVD og Blu-ray-skiver på vej. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder for filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.